Så hvad lavede du så i går? Jeg var sgu til en meget fed fest, du. Hvad mener du? Ja, det er en gokkefest. en hvad? En gokkeletfest. En gokkeletfest, hvad er det? Ja, det var så mega fedt. Okay, prøv at fortælle. Oi! Hey, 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 oh! Hey, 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 oh! Vi har en masse mad, men vi har ikke noget gas. Vi bruger stikkontakten, og det er pærligt. Vi laver skudte mad på den frak lidt. Kokkelet, vi rester vores pølser. Kokkelet, og deler vores følelser. Kokkelet, vi steger auberginer. Kokkelet, snapchat og tequila. Ind i stikkontakten med den. Ind i stikkontakten med den. Kokkeletten. Vi varmer op for nyden og smør den ind i vildt. Det er glæde og Mathis, den får ikke for lidt. Cyklen den er pumpet, og halsen den er klar. Det er Jelle, som der bor her, og bla bla bla. Kokkelet, vi rester vores pølser. Kokkelet, og deler vores følelser. Kokkelet, vi streger auberginer. Skal til grin, og fondy det var et flop. Frøken Jensen er en luder, men raclette er fucking top. Her fyldt med tøser, der viser nøjen bag. For vi har spist asparges, så desserten den har smag. Kokkelet, vi rester vores pølser. Kokkelet, og det er vores følelser. Kokkelet, vi steger auberginer. Kokkelet, snapchat og tequila. Kokkelet, et socialt samlingspunkt. Kom nærmere, mærk den, føl den, duft den. Nå, der er den her tøsekum, som er fandme fisselette op på stegepladen. Hvad vil det sige? Hun går simpelthen over skrevs oven på stegepladen. Mens den er varm sted, ikke? Ja, der lugtede af døde fisk i flere dage efter. Kokkelet, vi rester vores pølser. Kokkelet,